Jeg var jo til DM sidste år i 2022 i Høng. Det var langt større, end jeg faktisk havde forestillet mig. Det er jo 4 dage, vi taler om, hvor der kommer op mod 70.000 mennesker. Og det er altså noget, man mærker på en anden måde, end når man står inde i træningslokalet. Og det gik både godt og skidt, men i de løbet af de sidste par dage, der fandt jeg ligesom ud af, hvad det hele gik ud på, og der kunne jeg lidt mere bare koncentrere mig om opgaven i sig selv. Jeg vil sige, det jeg fik ud af at deltage sidste år til DM, det var en masse kompetencer. Både sådan personlige kompetencer, alene bare det at lære sig selv at kende under pres, men det var også noget, hvad skal man sige, fagligt. Altså jeg blev bedre til at præstere under konkurrencerne. Jeg fandt ud af, hvor mine svagheder lå, og jeg fandt ud af, hvad mine styrker var. Og det gjorde så, at der efterfølgende var en hel masse at arbejde med. Mit mål for dette DM, det er i virkeligheden at træne på en sådan måde, der skal til for, at man en dag kan vinde konkurrencen. Altså mit store mål, det er at komme til et europæisk mesterskab en gang ude i fremtiden. Så derfor går jeg allerede nu efter at træne op til at kunne vinde de her mesterskaber, der en dag skal kvalificere mig videre til EM.